Galop nummer 882 følger efter en Højgårdens Athena fra Stine Randbøl i Hjørring. Det er en hoppe efter Telemate Temptation med Kino som morfar. Det er en hoppe af særdeles god type. Der er en flot halsbøjning, men lidt kort nakke. Vi kunne godt ønske os en lidt mere skulder på hende, og vi kunne også godt have ønsket os med lidt mere smidighed i overlinjen. Der er en bemærkning om uens forhov, men der er en taktfast og rummelig skridt og en god trav og galop. Vi siger også tak for fremstillingen her, og tak til holdet.